Goddag og velkommen til Monitor. Vores gæsten i dag er Astrid Albæk fra Det Jyske Musikkonservatorium og Baris Tilikaya. Velkommen til jer to. Og jeg er i dag indvalgt ved studiet i den sammenhæng med Det Jyske Musikkonservatorium startet nyt tiltag, som hedder Musikkursus Global. Hvad er det for noget? Det er et kursus for musikere med ikke-vestlig kulturbaggrund. Og det er et kursus, som vi har to formål med, kan man sige, sådan overordnet. Nemlig at give indvandrermusikere mulighed for at lære os at kende og lære nogle af vores koder at kende. Og for os at møde indvandrermusikerne og finde ud af, hvad skal der til for, at vi kan spille sammen? Hvad skal der til for, at vi er interessante for indvandrermusikerne? Så det er et kulturmøde, vi prøver at opnå. Og du, Baris, udover at være musiker i Jazzkar, den tyrkiske folkeband, så sætter du ind i fokusgrupper for disse musikkurser. Hvordan ser det ud for dig, at Jysk Konservatorium nu kommer med sådan en tiltag? Det ser rigtig godt ud. Vi sad her for et par uger siden til et møde, sådan en fokusgruppemøde, og der begyndte jeg også med at sige, at mit hjerte det bløder, når jeg sidder i sådan en sammenhæng, fordi jeg så gerne, at det kom for mange år siden, da jeg begyndte at spille musik. Men bedre sent end aldrig, og det er et rigtig godt tiltag, hvor jeg tænker, at jeg også skal bidrage med meget. For det er faktisk en meget kompetent gruppe, vi har fået op at stå, vil jeg sige. Noget af det mest kompetente i Danmark, men også i Europa, vil jeg sige, fordi der er musikere fra forskellige miljøer, der har viden, og så har vi konservatoriefolk, som er i den her fokusgruppe. Så det er en god blanding, og en meget, meget kompetent gruppe, når det handler om musik og minoriteter. Helt klart. Ja. Men altså, det er da fint og udmærket med den tiltag, men det er også fremme til lang tid, kan man godt sige. Ja, jeg kan godt sige lidt om baggrunden. Det skal ikke være nogen undskyldning, for jeg giver dig ret, det har taget lang tid. Men Danmark er et land, som ligger lidt i udkanten af det hele måske på det punkt. Vi er måske ikke de hurtigste. Jeg kan sige, at noget af baggrunden for det her var jo faktisk, at der for, så vidt jeg husker, 12-13 år siden, var en UNESCO-konference i Aarhus, som handlede om kulturel diversitet. Og der var vi begge to på. Og der mødte jeg, som også på det tidspunkt arbejdede på Det Jyske Musikkonservatorium, der mødte jeg Højb Schippers, som var leder af konservatoriet i Rotterdams afdeling for verdensmusik. Og han beskrev rigtig meget, hvad de havde fået ud af det her, og jeg var meget interesseret, fordi jeg var på det tidspunkt blandt andet leder af Rytmisk Musik og Bevægelse, som var et center, der lå i Silkeborg, hvor vi arbejdede med en hel del afroamerikansk musik. Det var basis for den uddannelse. Og der er nogle, hvad skal man sige, tilgrænsende områder i det her. Så jeg var meget interesseret, og sideløbende var vi i gang med at gå ind i World Music Center, som var ved at blive startet på det tidspunkt af Lancelot de Sousa. Så Lance, som jo desværre døde her for et par måneder siden, var i gang med at åbne World Music Center, hvor hans idé jo var at få indvandrermusikerne ind som lærere og forbilleder for skoleelever. Og det var konservatoriet involveret i det projekt, og Lance og jeg tog afsted til Birmingham for at kigge på, hvad man lavede derovre, hvordan man integrerede indvandrere og musikere, hvordan man kunne inkludere dem i musikundervisning. Det var meget spændende. Og jeg kom hjem og fortalte om det. Vi gik ind i World Music Center, og det næste, der skete, var, at vi i forlængelse af World Music Centers arbejde og tilsvarende i andre nordiske lande, faktisk begyndte at overveje, at vi må lave noget uddannelse inden for det her felt. Og jeg var til et møde igen sammen med Lance i Oslo for nogle år siden, hvor vi snakkede om videregående uddannelse inden for global musik. Hvad kan vi lave der? Og det gik vi i gang med at arbejde med sammen med konservatoriet i Malmø og konservatoriet i Helsingfors. Og i efteråret her, 2010, der åbnede vi en ny uddannelse, som hedder Global Music Master, GLOMAS forkortet. Og det er en videregående uddannelse på masterniveau. Den kræver jo, at man har en forudgående uddannelse. Og det vi godt var klar over, det var, her kan de
musikere, som for eksempel arbejder på World Music Center, jo ikke uden videre komme ind, for de har ikke den forudgående uddannelse, der skal til. Så hvad skal vi gøre for dem? Hvad skal vi gøre for at få de kræfter i spil, som er i vores land, men som ikke har en bacheloruddannelse i musik i forvejen? Og det har vi faktisk de seneste år jo været fuldstændig klar over. Der var en ressource der, vi ikke var i forbindelse med, og som ikke var i forbindelse med os. I det, der hedder Videnscenter for Musik, som er universitetet og via University College og musikskolerne i regionen og Region Midt og konservatoriet, der har vi så siddet og talt om den her problemstilling. Hvad gør vi? Og det endte med, at vi lavede en ansøgning om at lave sådan et slags MGK-kursus for indvandrermusikere, kan man sige kort. Et inklusionsprojekt. Det fik vi støtte til her i efteråret, og har så gået og arbejdet med at få det gjort klar og komme ud med det. Og det er det kursus, vi sidder her nu for at snakke om i dag. Ja. Men jeg vil lige fortælle lige den lange historie, for vi har ikke kun sovet. Nej. Men tror du, at det jyske musikkonservatorium er klædt på til den opgave? Fordi pludselig er det ikke vestlige musik. Folk som dig, musikere som dig, skal gå og lære. Det er nogle andre, som du og de andre kender, men som de måske ikke har så meget tilgang til. Hvordan ser du på det? Man må jo sige, at det er jo nogle meget, meget kompetente folk, der er på konservatoriet, hvad angår musik. Og den her fokusgruppe, den er jo ikke lavet for sjov, kan man sige. Det er også for at sætte den vinkel på, hvad tænker minoriteterne? Hvad tænker folk, der kommer fra miljøerne? Så det er derfor, jeg også begyndt med at sige, at det er en meget, meget kompetent gruppe, vi har fået op at køre. Og den er også vigtig. En vigtig del af det her projekt. Da det egentlig, jeg vil sige, det er jo mere en baggrundsgruppe, en baggrundsvidensgruppe, der skal komme med justeringer, hvis der er brug for det, komme med idéerne i løbet af forløbet. Men det er jeg vil gerne sige, Rui, det er et meget, meget vigtigt projekt. Altså det skal folk være klar over. Det er et historisk vigtigt projekt. For jeg arbejder også selv med nogle projekter, blandt andet det tyrkiske telt, som du ved. Fordi jeg mener minoriteterne i Aarhus på landsplan, faktisk overalt, skal være mere en del af kulturlivet, end de er. Det er så vigtigt. Det er vigtigt, fordi der er to ting i det egentlig. Det ene, altså hvis vi skal tage Global Musikkursus, så er det vigtigt for de unge, der melder sig til, fordi det giver en faglighed, det giver et kundskab, der gør den tryg, der gør den mere sikker i livet. Det er det ene, at de kan noget musik, ovenpå alt det andet, de kan. Det andet, det er, at det har et man kan sige, et almennyttigt ting i sig, i og med, at mange forskellige unge mødes uden hæmningerne, uden fordommene, for det er jo det, vi kender fra kunst, ikke? Altså det er tit, at man smider hæmningerne, når man tager til en koncert eller til musikundervisning for den sags skyld. Så jeg tror også, vi møder allerede hinanden på uddannelsesinstitutionerne, på arbejdspladserne, på gaden. Nu har vi altså også brug for at møde hinanden i kulturinstitutionerne, på konservatoriet, i musikkurserne, musikskolerne, i det tyrkiske telt, for at nedbryde nogle fordomme, som stadigvæk er indet i menneskerne. Så jo, jeg tror især den her fokusgruppe, baggrundsgruppe for projektet, er med til at støtte op omkring det. Så det er en god blanding, vi har fra konservatoriet og de mennesker, der er fra de forskellige miljøer. Astrid, som man kan godt over på Baris, så det kræver nogle interkulturelle kompetencer for lærere fra det jyske musikkonservatorium. Er de lærer så lidt klædt på, fordi det aldrig kunne være åben for det, men også være klædt på at takle disse kulturelle diversitet, kan man godt sige. Vi har lærere på konservatoriet, som er meget godt klædt på til det, og der er også nogen, som er meget mere nye inden for det her felt. Vi har spurgt nogle lærere om at være med på kurset her, som er rigtig erfarne på det her område. For eksempel kan jeg nævne Schappe, Jens Christian Schappe Jensen, som er leder af vores Etno Big Band.
Og Ethno Big Bandet har spillet med nogle syriske musikere, for eksempel nogle gæstekunstnere, vi havde heroppe, med nogle musikere fra Mali, vi havde her i efteråret, med musikere fra Brasilien, vi havde for nogle år siden, og i det hele taget brugt de forskellige gæstekunstnere, vi har haft på besøg, til at lave musik og musikalske rammer, som var interessante. Og det har vi haft utrolig meget fornøjelse af. Det er ustyrligt spændende for vores studerende at være med til at spille med kompetente musikere fra andre musikalske verdener. Og det er jo, musik er jo forunderligt på den måde, fordi det er jo et nyt sprog, og samtidig er det jo muligt at mødes i en fælles samtale, kan man sige. Og det er det, der har givet os blod på tanden, og givet adskillige af vores lærere en lyst til det her. Så når jeg kommer og fortæller, kunne du tænke dig at være med på det her, så siger for eksempel Sharpe, det vil jeg rigtig gerne. Det er simpelthen noget, som der er... Jeg har flere gange hørt den fuldstændig samme reaktion, som du går med. Det var da på tide, og det vil vi gerne være med til. Vi ved også godt, at vi sikkert bliver udfordret, og der kommer masser af ting, hvor vi måske kommer til at stå og sige, hvordan gør vi lige det, og nej, det du ville der, det havde jeg slet ikke forestillet mig, hvordan. Nå, men det må vi så, det er jo at sætte en udvikling i gang, og det er vi parat til at gøre nu, og udfordre os selv på den måde også. Fordi det modsatte, hvis vi ikke gør det, jamen så forstener vi jo også. Vi skal jo være i kontakt med den musik, som er i vores kultur. Det kan ikke nytte noget, at vi kun er i kontakt med en del af den. Det er meget farligt for vores musikkulturelle udvikling, hvis vi ikke møder alle de musikalske udfordringer og vinkler, der faktisk er. Men kan I forestille jer så at bruge nogle eksperter, kan man godt sige, fra udlandet, som kommer fra andre? Ja. Vi arbejder blandt andet med støtte fra CKU, Center for Kulturel Udvikling, med det, der hedder Glomus-netværket, som er et globalt musiknetværk, vi har gået og bygget op over de seneste år i samarbejde med konservatoriet i Malmø og konservatoriet i Helsingfors i Finland. Og der har vi kontakter til en lang række mellemøstlige og afrikanske og amerikanske konservatorier. Og vi skal faktisk mødes på det, der hedder Glomus Camp i april måned, hvor vi skal udveksle. Og noget af det, vi blandt andet får ud af det her netværk, er jo jævnlige besøg fra nogle af de konservatorier. For eksempel har vi haft Esam og Muslim oppe, henholdsvis ud-spiller og nej-spiller, fantastiske syriske musikere, som kommer på den camp der. Og det kan godt være, at de ikke lige kan komme og undervise på musikkursus global hver uge. Det kan de ikke, fordi de bor helt andre steder og turnerer. Men så kan de hjælpe os med, når de er her, at lave en masterclass, lave kurser inden for deres område. For eksempel, vi får besøg af faktisk er 3 diva-kunstnere nu. En fra Mali og en fra Latinamerika. Jeg kan faktisk ikke helt huske, hvor. Jeg har bare lige hørt om det. Og så kommer der en fra Mellemøsten. Og igen, det regner jeg med, jamen, der har vi igen nogle kræfter, som vi kan få med ind og være med til at berige både vores og musikkursus globalt musik. Jeg håber på sigt, at vi kan være selvforsørgende, når det gælder gæstelærer. At vi simpelthen ikke... Vi ender med, at vi ikke får brug for den. Fordi det næste skridt vil være efter det her kursus, det er, at der bliver uddannet folk inden for musikken, som kan varetage de her opgaver. Altså jeg vil sige, jeg er en af dem. Jeg er en af dem, der har en bachelor, en professionsbachelor i musik, og kunne godt tænke mig at uddanne mig videre. For eksempel i Glomas kandidatuddannelsen i verdensmusik. Måske starte med at melde mig ind i det her Global Musikkursus. Altså jeg har nogle ting i tankerne, men alt sammen for, at vi kan være selvforsørgende engang. Så vi opnår det som minoritetsmusikere. Vi